har YouTube i dag, der spiller jeg ind på noget CSS. Jeg spiller bare sådan helt normalt, som I kan se. Så er der. Ja, som nok kan se nu, så er det wallhack, og måske der plejer at stå noget navn, for eksempel jeg kan huske aimbot, autoshoot og alt sådan noget. Og den værste af dem alle, det er nok den her. Jeg var bare rådet til at lade være med at downloade Unihack. En af mine venner, han loggede mig til det. Og så vil jeg bare lige godt prøve at vise jer, hvor meget Unihack faktisk kan hjælpe jer. Så der faktisk kan hjælpe jer bare med at for eksempel blive bedre. De fleste af jer derude siger, hvordan fanden er du blevet så god til CSS, Emil? Hvordan fanden kan det være muligt? Bare sådan, prøv så, lort jeg faktisk er med hack, men så derfra kan jeg faktisk ikke lige nu, men det kan faktisk hjælpe dig en hel del på sig. Så får du også sådan et. Nu sigter jeg på ham præcis lige nu. Se så. Og det er bots, det her, som I nok kan se der. Og nu vil jeg prøve at vise jer den virkelige sandhed om hack. Altså hvad jeg synes om hack. Prøv så, lige nu der står jeg bare lige og slår alt det shit til og alt der. Men, der var sgu lige en derude. YouTube måske fucker min video meget og alt det der, men ved du hvad? Sådan er jeg fandme bare. Nu er jeg bare blevet så skide af det, at mine forældre egentlig har sagt ja til at få en ny shit. Men det kan jeg egentlig godt sigte, men jeg tænkte, altså mine forældre, de har endelig sagt ja til at så kan jeg lige bare lade stoppe den, fordi hvis jeg dør, så er det helt færdigt. Eller ja, lad os bare dit og statter og bare en, som der bare lever en, som er okay til at skide meget. Men MG Lego Kors Build Wars. Så er den altså en væksikret, eller en som der ikke er væksikret, og den er blevet bandet på, den var admin på Undead.dk, men what the fuck det. Men søster må skulle der bare være en eller anden, måske her en eller anden lortserver. Ikke The Ghost Team, nu kan jeg godt lide. Crazy Gamers. Så skulle bare en random server jeg spille på et tidspunkt. Jeg skulle sgu bare fjerne. Og men de skal jo gå på den Dust. Dust. Play only Dust 2. Men YouTuberen, der kan se, hvor meget jeg faktisk godt kan irritere folk, og hvis jeg gerne vil have andre folk ud for en server, jeg bare sidder og hygger jeg skide meget som alle jeres venner. Og tænker, ja, endelig, I'm free forever. Ja. Det er så, hvad du tror. Hvad du faktisk tror. Nu skal jeg lige prøve at se, hvordan jeg faktisk virkelig kan pwn folk. Med, hvad skal jeg sige, banklok. Så skal jeg prøve at se virkelig, hvordan jeg faktisk godt kan pwn folk. Hey, wallhack, er det til? Nej, faktisk ikke. Men stadig. Jeg kan vel godt se, at jeg lægger fucking meget. Men det er det, hacken gør. Men det kan jeg lige så godt bare lige høre at sige, I don't fucking care about, ja. Admins. Jeg kan se, at der er ingen admins, der er ingen owner. Det her, det er bare helt normalt standard DDoS. Så prøv at se her. Er det bare smukt, eller hvad? Det er hack for
helvede. Men YouTube, jeg vil godt sige, det var alt for den her gang. Det er bare, hvad jeg